Med denne friske start på koncerten vil vi gerne byde jer velkommen til en lille times koncert med Usbeka. Og som I måske kan forstå, så er det bulgarsk folkemusik, som vi synger, som i nyere tid er omarrangeret til de her moderne satser af nulevende bulgarske komponister. Usbeka, det betyder smil. Og vi smiler også, og det er fordi vi har forelsket os i den her musik. Jeg synes, den er meget kraftfuld og skøn og melankolsk og sørgelig og glad. Alting på en gang, og det holder vi rigtig meget af. Den næste sang, vi skal synge, med den vil vi gerne tage afsked med vinteren. Vi har i dag den 1. marts. I hvert fald ifølge kalenderen er det jo den første dag i foråret. Og faktisk har man i Bulgarien en særlig tradition, hvor man hilser hinanden glædelig forår. Der er sikkert nogen, der kan sige, hvad det hedder. Baba Marta. Baba Marta. Okay, tak. Jeg vil ikke prøve at gentage det her. Men sangen her, der forlader vi vinteren, fordi det er nemlig en vinter, eller faktisk en julesang, som beskriver nogle af de traditioner. Der er en masse unge mænd, som går rundt i landsbyen, og I skal forestille jer, at sneen daler blidt ned og danner et stort, tykt, hvidt tæppe. Og de unge mænd, de går rundt fra hus til hus i landsbyen og byder glædelig jul. Momsi koledat.